Vi ser her Danmarks ældste kirkeklokke, som er støbt i starten af 1100-tallet. Og vi kan prøve, om vi kan give den en lille lyd. Den bruges kun ved højtider og høres derfor sjældent over landskabet. I Smundrup Kirke hænger også en anden klokke, som bruges til daglig. En nyere klokke fra 82.